Danish farmers have a surplus of approximately 2 million tons of straw per year. Since the early 1970s, straw for heating and electricity production has been a significant contributor to Danish energy supply. Straw-fired district heating plants, such as the one we visited in the village of Ulbjerg, demonstrate the success of this application. Here we meet with Jens Peder Christensen, manager at Ulbjerg Heating Plant. Jamen, vi startede varmeværket her i Ulbjerg i 1991 som et barmarksværk på opfyr med naturgas. I 2016 fik vi bygget det anlæg her, som fyrer med halm og biobrændsel. Det vil sige flis, sponner, savsmuld og diverse. Vi har 187 forbrugere på fjernvarmenettet. Vi bruger ca. 100 tons halm på årsbasis. Halmen kommer fra dansk halmselskab og kommer fra et lokalområde og bliver leveret her på halmlageret. Vi foretrækker halm af en god kvalitet med maks 20% vand. Og vi vil helst have hvedehalm eller ruhalm. Halmen skal have en god kvalitet og helst være modnet på strået. Det vil sige, at vi får gødningsrester op i strået, når vi får leveret. Her i halmladen har vi plads til 700 baller af ca. 550 kg per styk. Og halmen bliver læsset op med en eltruk på halmbanen her. Og der er 14 baller på sådan en bane, som rækker til et døgns forbrug. Når halmen er læsset på banen, så bliver det trukket frem af en kæde og hen til opriveren, som klipper i små stykker og bliver snaglet ind i kæden via snagel. Vi står her ved halmkæden, som er fuldautomatiseret, hvor halmen kommer ind og forbrænding. Røggassen kommer op igennem nogle røggasrør, som bliver kølet af, og røggassen fortsætter over i nogle elektrofiltre, som tager de sidste støv, der er i røggassen, så der ingen støv kommer op igennem skorstenen. Der er en vandrerist i bunden af kæden, som trækker asken hen til en tværsnegl, og asken går ud i en container, som bliver leveret tilbage til landmanden, som bruger til gødning. Her på anlægget har vi tre deltidsansatte. To, der lægger halmen på, og mig som driftleder, som står for al teknikken, forbrændingen, og at tingene kører hele tiden. De to, der lægger halmen på, og inklusive mig, vi mødes hver lørdag formiddag og renser kedlen og smører de steder, der skal smøres. As a part of the AgroBioHeat project, boiler tests have been performed at Ulbjerg District Heating Plant. These have demonstrated its efficiency and serve as an example for other countries to follow.